Hej Jens. Det kan være, nej. Nå, jamen jeg er ankommet, jeg vil gerne have Jens med, men han gider mig ikke, men så kan vi sige hej til Helden, ham har jeg ikke givet så meget. Hej, jeg er usynlig normalt, men ja, hej. Jeg er lige her, man. Skide nice. Vi sidder og chillen. Ja. Jeg er baggrundsdanser. Og så har vi en dejlig kammerat. Nej, jeg har sgu savnet jer, kraftedeme, du. Jamen, jeg prøver så godt, jeg kan. Ja, og det her er den første vlog ud af de der, jeg laver dagligt. Og jeg prøver at redigere dem en lille smule bedre, ikke Jens? Det kan ved du nu, hvad så. Det her skal redigeres ud. Ja, første redigering. Hvad så? Og vi har mødt i dag, vi har også mødt Slow. Han havde haft i filmen, men du giver et shit. Prøv at se, hvor høj han er. Hvor høj er mig? Skal vi lige prøve at tage en høj sammenligning? I'm the tallest guy in the world. Det her, det er Gigs. Og her er... Så derfor du tænker på flere subscribers end os andre, mand. Det bliver så højt. Det er højt, der gør. Det er den fysiske størrelse. Så så der andre mange, eller hvad? Du sagde klistermærke på mig, ikke? Soda, han er jo helt vildt glad for sine mærkelige klistermærker der. Han sætter dem alle vegne. Hvis han sætter dem på linsen, så tæver han. Hvad er det, siger du? Hvad siger du? Hvad har du at sige, hva'? Hvad har du at sige, hvor bliver bange, hva'? Det er en dildo, du har på de kameraer. Hvordan er det dig, mand? Hvordan er det tusset? Ja. Så er det så vidt til Jax! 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 Hej! Okay. Nå, der står, vi har jeg skal lige sige, at vi har fået sådan et hyggeligt. Det var hold op nu. Ja, lige ind i midt foran kameraet. Ej, hvor det godt, så der. Bare fyldt linsen, ikke? Det gør også. Var det kniv? Så der siger tyk. Altså, er det soda? Hvordan ej, ikke så tyk. Hvordan har du placeret den her på Gex's ryg uden den vesten? Og hvordan har du en sunroof på ryggen? Det er det her, vi sidder og chiller. Det, der sker, når man er pænt fed og ikke gider putte sin luftmadrasse op, det er, at man begynder at græde op ad dagens skulder. Som sådan en pæske. Sådan gør man indtil, at man opgiver, og så puster man vel sin madrasse op på et tidspunkt. Det er nej, det gik han ikke. Man burde næsten lave det her. Du kommer aldrig til at se en, der sidder og spiller, så bare kan kigge på ham. Kigger ind i øjnene, og så når man får øjenkontakt. Det er ligesom ham der, den engelske YouTuber. Det er et facemaster. Hello, child. Hvem har sagt, du må filme mig? Hvorfor ser du så bad ud? Har du penge nok til det? Hvorfor ser du så hård type? Kommer du fra et par slug? Så er det der. Kom og se på det her. Er det bare mig, eller hvor er henne? Så. Han er sådan her, han kører. Go, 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 go. Det er ikke mængden ud. Nu slapper du af med det der kamera. Ja, ja. Daniel, jeg har noget, du vil sige. Jeg vil gerne sige. Det er det, mærke. Velkommen. Jeg har taget Dildi med, han er så lidt ude af fokus, men han er stadig sød. Sådan der. Har du fået? Ja, det er det. Ej, det er den første video. Det er det afslutningen på første video. Og grunden til, at jeg filmede Soda, da han stod og ved at bolle til den luftmadras, det er fordi, at han er så... Han er så ked af, at han ikke har nogen... hvad hedder det? Pumpe med til sin madras. Ja. Så vi stod og grinede af ham og ville filme ham, når han pustede op, men han var sådan en arrogant svin, så han gik bare og ville ikke se, hvad vi filmede ham, når han gjorde det. Men fik så filmet ham alligevel. Lige over den væg derovre, ikke? Har du det godt?
kørte med Daniel herinde. Det er koldt. Jeg skal stoppe med noget. Ja, prøv lige at tag burgeren. Men jeg sidder og chiller og gamer lidt. Jeg kan se Daniels Facebook. Det er lækkert. Ja, vi sidder her på Strip. Der er ikke så mange, vi har den fede omtalte idiot, vi snakker om lige før. Det er ham, der sidder bag Slow CSS dernede. Og han kan ikke høre, hvad vi siger. Han er også grim, men han ved det bare ikke. Og der kommer Potter jo! Hej Potter! Hvor? Skal de være med til en afslutning af den her videoen i dag, du ved? Mig? Ja, dig. Der står jo simpelthen ikke andre i døren. Jeg står med mad i munden, Gæks. Jamen, du skal ned til det. Ja, du skal... Nej, Fawzi, kommer du også med? Med pøls. You wanna get in the video? In the video? Så kom her til Daniel. Til så sidder vi her snart alle sammen. Så. Holy shit. Åh, der ligger... Jeg går lige om, der ligger ham der crewmanden inde på den anden side. Fuck, bare, det er ligger han så bare så sluet. What are you doing? Jamen, det er klokken 1 nu, og det var afslutningen på den første vlog for det her event. Og de har ikke slukket lyset nu, det er det. Det kunne de faktisk godt tage at gøre. Det synes jeg faktisk godt, det kunne ringe. Hold! Sæt dig ned. Vi ses i morgen. Kan I have det godt?